sidste gang i gemmelegen. Ej, hvor er hun? Hvad skete der egentlig? Resten kan jeg ikke rigtig huske. Det er jo her, det skete, Melissa. Jeg gider ikke rigtig at snakke om det, men har du set, at jeg har fået klippet hår? Ja, det er rigtig flot. Men skal vi ikke prøve at se, om Eunice er her et eller andet sted? Altså, vi kan godt prøve. Ja. Lad os kigge her. Melissa, hvad skete der? Det er ligesom om, der hele tiden er noget, der tager fat i mig. Jeg gider altså ikke mere. Jeg synes, det er en dårlig ting, vi leder efter Eunice. Det ender altid kaos. Jeg kan ikke tage mig sammen. Nej, det skal ikke Gardner. Nej, kom. Nej, Eunice. Det var her. Det smiler altså. Det var her, det skete. Ej, Elisa! Det var her, det skete. Det var her, det skete. Elisa! Ja! Jeg synes, det var godt. Ej, Elisa. Ej, okay. Det var her, det skete. Ej, okay, Elisa. Ej, okay, Elisa. Ej, okay, Elisa. Jeg kan ikke, når du kigger sådan her. Slå.